Hallo så folkens, det er Super Gaming igen. Og vi har... men pis. Emil, kom lige herover. Wuff, wuff. Wuff, Ja. wuff. Wow. Wuff, wuff. Emil med os. Det her bliver vlog. Nå. Det var bare lige en lille... hvad fanden skulle vi tale om? Nå. Og skal jeg sige noget? Jubi, han er underlig. Og Gustav, han får måske snart over 10 shops. Ej. Jeg har kun 2. Jeg håber, I kan se mig ordentligt. Det må jeg lige undskylde. Vi er udenfor lige nu. Ja, fordi Gustavs, eller kan man sige, hans far, han har lige givet os ud med en kæft. Nå, ses! Sig farvel. Farvel, bitches. Ej, det mente Emil ikke. Farvel. Alle sammen. Det er Super Gaming her. Og jeg siger farvel. Yeah.